Sovjetske bæger i dejlige Minecraft. Solen den skinner, nej det gør den ikke. Se min grimme mopform, den er jo faktisk lidt klam. Om man overhovedet troede det var muligt, så slog vi lige rekorden for verdens dårligste intro. Her ligger min lille villagerfamilie parat til at få mig videre i mit spil. I sidste afsnit der byggede vi det her villagerhus her, som jeg faktisk synes er gået hen og bliver ret interessant flot. Det er faktisk et af de pænere bygninger, der er sket på den her kanal. Hvorfor har jeg nakket en masse villagers og puttet ind i et hus? Det har jeg fordi, at hvorfor er der en creeper på taget på min mobfarm? What the fuck you doing on the roof? Der er vist noget, du har misforstået i det her spil, creeper. Når jeg laver en mobfarm, så skal du ikke rende rundt op. Nå, nu gik den væk. Hvad skete der? Grunden til, at jeg har nakket alle de her villagers her, det er fordi, at de skal få mig videre i spillet. Og det kan de faktisk på en ret nem måde, har jeg fundet ud af. For at jeg skal komme videre i spillet, så skal jeg skaffe de her enderpearls. Jeg har forklaret det 100 gange før. Jeg skal skaffe de her enderpearls her, som ligesom skal kunne føre mig hen til dragen. Og man kan på en eller anden måde skaffe de her enderpearls af de her villagers, hvis man bytter nok med dem. Vi skal faktisk level de her villagers op, så vi kan komme i gang med at bytte. Men der er noget, jeg faktisk lige har lært, imens jeg har været væk. Noget helt nyt, interessant og spændende. Nu skal jeg lige se, har jeg noget flint her et eller andet sted? Ja, yeah, okay, jeg har en flint, og det er irriterende, når jeg skal bruge to. Det er da faktisk bare lidt meget træls. Det betyder, at jeg skal til at bruge en diamant nu for at lave en skovl for at gå ned og fucking hente noget flint. Jeg har fundet ud af, at de her villagers her, de kan bytte noget meget nice, hvis man giver dem en arbejdsstilling med sådan en fletching table. Hvad end det så er. Oh my god! Oh my god, no. Og det her fletching table her, det skal man altså bruge noget flint til at kunne lave den med. Så nu har vi nok. Se, hele vejen herned skulle vi. Vi skulle hele vejen herned, bare lige for at få den enkelte lille bitte flint. Livet, det er bare dejligt, ikke? Når man skal sådan nogle ting. Nu skal vi hele vejen op igen, fordi vi skulle ned og hente en enkelt lille bitte flint. Og det her det er selvfølgelig noget, jeg har fundet ud af igennem YouTube. Altså det her, det er ikke noget, jeg ved. Altså, hvor skulle jeg vide sådan noget fra? Se, sådan her laver man et fletching table. Jeg tror ikke engang, du ved, hvad et fletching table er. Jeg vidste ikke, hvad det var før. Se, det er det her. Hvad det er, det ved jeg ikke. Men jeg ved, vi kan bruge det. Og det skal vi bare ned og placere ved os villagers, men ikke lige nu. For jeg skal lige se, hvordan det går med kylde herinde. Lever du stadigvæk? Uden jeg overhovedet giver dig mad eller noget som helst. Jeg forstår ikke engang, du gider at leve, når du er sådan en ensom lille fugl. Men du har da lagt nogle æg. Vi vil lige se, om der kommer en kylle ud af det. Der kom en kylle ud af det. Kom her. Så. Oh my god. Kan du virkelig lægge æg, der kyllinger i? Hov, nu er jeg lige ved at dræbe din baby. Jeg vidste slet ikke, du kunne præstere så godt. Du kan lægge æg med kyllinger i. Du kunne lægge to æg med kyllinger i. Nok om kylle. Det skal slet ikke handle om kylle. Kylle skal slet ikke have så meget opmærksomhed, som jeg har givet den. Hi friends. Sidder I herinde og hygger? Prøv at se, hvad jeg har i min hånd. Jeg forstår det ikke. Hvorfor gider de ikke at følge efter mig, når jeg holder den her grønne tingeste i min hånd? Se, hvad jeg har i min hånd. Jeg har en grøn tingelig ting i min hånd. Vi skal ikke bruge den her lige nu. Jeg tænker også lige at fjerne den her for en stund. Så burde de nemlig blive fjernet deres arbejdsstilling. Hvorfor sker der ikke noget? Jeg skal have en af dem transporteret ind i det her rum. Okay, og det gør vi sådan her. Det var faktisk ikke sådan, jeg ville gøre. Okay, venner. Okay, nå, men du gik derop. Det er fint. Så bliver du lige derop. Gå derind nu. Gå derind. Nå, men det var nemt. Det var faktisk meget nemt, det her. Jamen, så bliver I bare der. Jeg skulle ikke til at lave alt muligt togbanefis. Vi skal lige have fjernet den her togbane her. Den er sgu ikke for køn der. Hvad er det dog for nogle mennesker, der har en togbane midt i det hele? Det er i hvert fald ikke mig mere. For det første, mester, så får du lige en seng. Du skal ikke prøve at flygte. Jeg ved godt, jeg har separeret dig og dine børn og alt muligt. Nu får du en seng. Værsgo. Sov. Godt. Nu får du også lige lov til at få den her. Du nyder rigtig din balkon herude. Gør du det? Nyder du rigtig dit liv herude, var Paul? Eller Egon? Jeg ved det ikke, I ligner meget hinanden. Du får den her, men ja, den, der er du jo allerede, så. Så har jeg fået lavet et rum til hver og en villager, og de har det rigtig godt, kan jeg fortælle jer. De nyder virkelig deres liv her i fangenskab. Det eneste problem, jeg har nu, det er, at de ikke rigtig gider at forvandle sig om til den arbejdsstilling, jeg har givet dem. Så sådan noget ved jeg ikke. Jeg ved ikke sådan noget, det er sådan noget spil, Jan ved, men jeg ved ikke, hvad jeg gør så. Vil du ikke lige være sød og blive den her arbejdsstilling? Egon, du er mega dum. Du er dummere end du. Ved du det? Hvis du ved ikke engang, at det her det er et vindue. Du er sådan en, der går ind i et vindue. Forstår du det, Egon? Prøv at se, hvor dum du er. Okay, what? Hvorfor er din arbejdsstilling nu forsvundet? Hvad sker der? Jeg forstår ikke det her spil mere. Jeg forstår ikke Minecraft. Okay, men hvis det skal være på den måde, Paul, så får du lov til at blive fletching-menneske. Jamen, så er du ham der nu. Godt. Ja! Du bliver en fletching-guy. Ved I, hvad det betyder? Hvad betyder det? Jeg troede faktisk, du ville sælge noget andet end det der lort. Nu lige blive noget... Sælg noget ordentligt, ikke alt det der.
Det var ikke det, du skulle sælge. Godt. Se, nu kan vi få en emerald for 32 sticks. Og det var faktisk det, jeg ligesom håbede på. Indtil videre, så virker det, som jeg har fundet på YouTube. Nu skal vi egentlig bare bytte så meget med dem, at de lige pludselig ender med at ville sælge... Wow! Wow, wow, wow. Junior Peter er blevet voksen i løbet af en nat. Han må godt nok have haft vokseværk i nat, da. Men nu skal vi bytte så meget med dem, så de vil level op og vil sælge os Enderpearls på et tidspunkt. Så nu starter vi lige med at level ham her en masse op. Vi køber en masse af dem her. Sådan der. Level op, level op. Okay. Nej, hvad skete der nu? Nu skete der noget. Nu kan man købe alt muligt. Ja, vi køber dem her så. Vi køber flere. Vi skal bare level der så meget op som overhovedet muligt. Og i og med, at vi har lavet ham her den anden om til en fletching guy, så kan vi faktisk bytte sticks om til emeralder, og så kan vi gå ned og fortsætte. Og så er det bare sådan mega smart af mig at gøre alt det her, ikke? Bang, bang. Flere tak. Bang, bang. Ej, hvor er jeg god. Se, ej, nu kan man få en bue. Hvor ligegyldigt. Ja, vi vil bare gerne have så mange emeralder som overhovedet muligt. Prøv at se ham! Han holder en emeralder alt muligt. Ja, du ser rigtig sej ud nu, Paul. Vi fik da 20 emeralder, ikke også? Lad os lige se, hvor høj level vi kan få ham her i. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay, det var det. Så kan vi købe dem her ned. Det er også fint nok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes! Vi levelede ham op! Hvad kan vi... Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Level op. Okay. En rabbit food. Aha, aha. Vi, ja, det er lidt svært for os at skaffe flere emeralder. Ja, så skal man bruge guld. Købe guld. Ja, altså jeg har jo en masse guld. Så. Og jeg har heller ikke noget guld, så. Jo, jeg har guld. Jeg har guld. Du skal ikke sige, at jeg ikke har guld, når jeg har guld. Jeg har masser af guld. Jeg er faktisk mega rig på guld. Faktisk billionær. Giv mig noget guld, goddammit. Gå hurtigere. Jeg har ikke tid til at stå her og klo. Godt, så fik vi lige lavet 44 guld. Og det burde være nok til, at jeg tænker det nok til, at vi lige kan level ham op endnu en gang. Og hvad laver der en creeper på taget? Nå, nu er den væk. Lad os få byttet med ham. Og jeg må finde en... Jeg bliver nødt til at finde en anden metode at komme ind på, end at sætte jord hele tiden. Det er godt nok irriterende. Du skal ikke sove nu. Jeg skal bytte. Ja, jeg skal bare lige have en masse emeraller af dig. Så du kan komme i level. Lad være. Jeg skal sove med dig. Eller, jeg skal ikke sove med dig. Kan I se? Det virkede! Nu kan vi købe enderpearls! Nu kan vi købe enderpearls! Enderpearls! Vi kan købe 3 enderpearls. Mega nice. Nether ward. Okay, langt om længe ved jeg, hvad vi kan bruge nether ward til nu. Men hvis ham her op... Okay, hvad sker der her? Hvad sker der her? Har I... I har dræbt ham! De har dræbt Paul! Det var det værste, de kunne gøre, det var at dræbe Paul. Hvordan kunne der spawne monster her? Fordi de kan spawne op på taget, selvfølgelig. Det synes jeg bare ikke er jo... Hvad? Hvad sker der derinde? Hvorfor spawner I her? Jeg føler, at jeg har sat lys over alt nu. Jeg forstår simpelthen ikke Minecraft mere. Jeg troede, det gav mening at have en balkon der. Men det gjorde det godt nok ikke. Nå, så må vi hellere så det her, så vi kan komme videre i det her spil. Nu skal du have en ny arbejdsstilling her. Værsgo, hvad sælger du? Siger man det? 25 papir. Okay, det er fint. Jeg har faktisk lige noget med til dig. Du kan faktisk få dem her. Ja, det. Dem vil du vist gerne have fat i, hva'? Jeg kan kun få én. Nu gør vi også lige noget for at sikre, at der ikke spawner nogen zombier midt inde i det hele. Ja, nu gør vi lige sådan her. Der kan ikke spawne monstre på dem her. Og det skal der eddermame heller ikke gøre. Så har dit liv allerede reddet. Hej med dig. Jamen, jeg kommer bare lige og redder dit liv her. Sætter noget nyt guld, som der ikke kan spawne monster på. Det gode er jo, at vi nu har lavet en villagermand, som faktisk vil sælge os emeralder for papir. Så snart vi bare lige har fundet lidt papir, så kan jeg bare sådan føle dragen, den bare sådan ånder os i nakken, ikke? Så langt er vi i spillet lige nu. Jamen Morten, er det overhovedet langt? Ja, det er sgu da mega langt. Tak for turen, hest. Altså, vi fik faktisk skaffet nogle rimelig mange... Okay, det kunne godt have været bedre. Kunne faktisk have været meget bedre. Vi fik da skaffet nogle sukkerrør. Og dem kan vi lige få lavet om til noget papir her. Nu synes jeg også, at vi har kæmpet en hård kamp om at komme hen til den drage. Du må ikke gå. Godt. Lad os få byttet lidt med ham her. En masse emeralder, tak. Jeg skal bare have så mange som muligt. Okay, det er ikke fordi, at det er helt ekstremt mange emeralder, vi får her, vel? Du kan godt have givet lidt tilbud.
Jeg har lige levelet dig op, og så giver du ikke engang noget tilbud. Jo, jeg kan få en lanterne. Det var lige det, jeg havde håbet allermest på, jeg kunne få. Nå, vi vil gerne have nogle enderøje. Nice, 2 ender pearls mere. Vi har 13 ender pearls nu. Det kunne altså virkelig godt have været bedre. Hvis jeg nu havde mere... Hey, han sælger guld nu. Oi. Så nu kan jeg købe flere ender pearls. Haha. 2. Han vil gerne med guld igen, så nu skal jeg skaffe noget guld. Jeg kommer aldrig nogensinde til at få lov til at finde den drage, nej. Eller Elytra, nej. For jeg skal, det skal altid lige tage 700 år, før jeg kan få lov til det, ikke også? Det er jo lidt dejligt, der bare lige lå lidt guld der. Men det var så heller ikke mere end det. Det var da et fantastisk sted, der lige var sådan en. Og jeg fik jo endda 2 af det. Du er ikke så fantastisk, vel? Nej, du er bare sådan en lille irriterende grøn slimklat, der skal rende rundt der og springe i luften. Der skal bare være lidt guld eller emeralder. Jeg er faktisk lidt ligeglad. Jeg vil faktisk bare gerne have begge dele. Emerald. Der er lidt guld dernede. Okay, det er sådan mine, jeg ikke lige helt kan overskue det her. Det kan jeg ikke lige helt overskue. Jeg vil hellere bare lige gå, og så kommer der bare lige sådan guld lige ved siden af mig. Det er sådan lidt mere rart. Jeg kan ikke lide at være inde i sådan her miner. Jeg vil bare gerne have noget guld. Guld. Jeg kan godt lide de her miner alligevel. Okay, venner. Kan I se den der? Vi skal have dens enderøje, okay? Er I klar på det her? Mother! Kør så! Du kan alligevel ikke noget. Vi fik skaffet 38 guld. Så skal vi bare lige få lavet de her guld om til guldbars. Vi har 16 enderpearls nu. Jeg tror godt, vi kan finde hen til enderportalen med 16 enderpearls. Hvis vi ikke får særlig mange enderpearls, ikke, så er det lige meget. Fordi så finder vi bare enderportalen alligevel. Enderpearls. Tak. 6 enderpearls. Det var der faktisk mange, du lige byttede med os. Så giv mig en masse emeralder. 12 emeralder. Så vil jeg gerne lige købe nogle... Enderpearls. Okay. Ved du hvad jeg har lyst til? Jeg har lyst til at lave børn. Så laver I lige børn, ikke? Så hygger I lige. Gå ind og hyg. Hvad så? I kan godt. Jeg kigger bare lige ud af vinduet. Så laver I bare lige børnene, okay? Jeg kigger ud af vinduet. Kom nu, Paul og Egon. Jeg ved da godt, I er 2 mænd. Hvor meget skal I lige have? Så tag alt det brød, I vil. Du skal ikke tage alt, Egon. Kom nu. Egon, du tager alt brødet. Paul skal også have. Oh my god. Det er jo rigtigt. I skal selvfølgelig have en seng mere. Det er jo rigtigt. Ellers så gider jeg jo ikke lave et barn. Hvorfor skal alting være så irriterende besværligt? Jeg offrer mig for jer, folkens. Så er der en seng der også. Okay, nu kan I godt hygge. Nu kan I godt lave børn. Oh my god. I laver børn. Oh my god. Det sker. It's happening. Jeg kan se barnet. Den står inde i din skridt. Den nye junior Peter. Udover at jeg lige pludselig midt i det hele skulle lave en familie, så kan jeg måske komme i gang med at finde den her enderportal. Jeg håber virkelig, at jeg kan finde den. Nu skal jeg lave det her, de her enderøje. Og det gør jeg med de her blaze. Okay, sådan her. 24 Eye of the Ender. Det er jo sgu helt fint. Skal vi gøre det? Er I klar? Er I klar til det her? Man kommer aldrig nogen vegne i Minecraft, hvis man slet ikke engang har fundet den der portal. Så nu finder vi den lige. Nu kaster vi den første enderøje her. Og den retning, som øjet det flyver, det er den retning, enderportalen er. Ja? I know my shit. Let's do this. Der! Så den vil have, jeg skal den her vej. Den retning. Den der retning, den røg virkelig langt ned. Det er jo lige meget, hvis man lige vil få enderøjet igen. Hvorfor skulle jeg så lave så mange? Det er da lige meget. Hvor er øjet? Der. Og jeg fik øjet igen. Altså, det er jo ligegyldigt, at jeg har lavet så mange øjne. Vent. Nu vil den have, at vi skal tilbage igen. Det betyder, at portalen er her et eller andet sted. Den der vej nu. Okay, den er et eller andet sted. Er den hernede? Hvad siger den så her? Lad os lige se, om den ryger ned i minen her. Den der retning nu. Så det er et eller andet sted, den er. Den er et eller andet sted her. Hvor røg den hen? Okay, vi hopper lige op i luften her. Hvad? Nu prøver jeg at kaste den sådan her, så kan jeg se. Der. Den er hernede. Den er hernede i den her mine. Derover. Vi skal ned af her. Har jeg lige fundet det? Har jeg virkelig allerede lige... Var den bare... Den var jo bare lige i nærheden så. Så er det bare lige hvor den er henne. Hvad er alt det her? Okay, hvor er portalen henne? Hallo? Der er en kist!
Jeg elsker kister. Hvad gemmer der så? Mad. Et ligegyldigt rum. En trappe ned til noget, jeg ikke ved hvad er. Hvor stort er det her lige? Jeg kan ikke finde den portal. Dragen havde lige tænkt, der skal edder med være et springvand i min entré. Nu gider jeg snart heller ikke at rende rundt her mere. Er det hernede? Hvad sker der lige for jer? Hvad er det? Er det en zombie farm eller hvad? Hvad er alt det her for noget? Kul? I forhold til at der skulle ligge en kiste. Pret. Hvor stort er det her lige? What? Der er en trap ned her. What? Okay, det kan godt tage en hel episode at finde den her portal her. Der er et bibliotek her. Det er faktisk meget nice. Jeg kunne godt bruge de der bøger. Spændende. En kiste. Endnu mere spændende. Wow. Hvorfor ligger der bare lige pludselig en random kiste her? Kan man ikke godt bruge bøger til noget? Jeg tænker, vi skal have de her bøger. Stop så. Stop. Ikke lige nu. Ikke nu. Jeg er lige nået så langt i Minecraft. Okay, er det hernede i den her nøjeren trap? Det kunne jeg forestille mig. Hallo? Nej. En ligegyldig kælder. Jeg bliver nødt til at sende en af de her afsted. Skal jeg opad nu? Er det heroppe, den gemmer sig? Hvor gemmer den sig? Venner, slap lige af. Slap lige af. Nøjeren. Jeg kan ikke lide det her. Hallo? Okay, jeg har i hvert fald fundet portalen nu. Og det er mega nice. Jeg har fundet portalen. Mine damer og herrer. Jeg, Morten Mønster, har fundet portalen. Morten Aarhus Mønster. Fundet portalen. Her har vi koordinaterne. Heldigvis har vi stadig nogle Eye of the Ender tilbage. De skal nemlig hernede i. Boom, boom. Oh nej. Boom. Jeg tror faktisk, jeg er nok. Jeg har nok. Hvad sker der for, jeg er nok? Boom. Okay, jeg tør ikke hoppe dernede lige nu. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I kunne lide den her video. Husk at abonnere for flere videoer. Det er gratis, nemt og lækkert. Og jeg glæder mig til, at vi skal ned i den her portal her, og forhåbentlig finde dragen og Elytra. Vi ses i næste video. Ha' det godt. Hej.